hjertelig velkommen til Københavns Skole og Idrætsakademi, a.k.a. KSI. Jeg er Mille Bæk, jeg går i 7. klasse og angriber på skolefodboldholdet. Følg med på træningsbanen. Hej, jeg hedder Rebecca. Jeg går i 7. klasse og spiller central. The series we're getting closer. This isn't over. The pressure's off. You feel it, but you got it. Ej, jeg er den lynhurtige Anna, og jeg går i 7. klasse, og jeg angriber. Kom så, Pia, vi skal ud og træne. Jeg hedder Isa, går i 8. klasse og spiller højre kant. Jeg hedder Silke, og jeg spiller midterforsvar og går i 6. klasse. Jeg hedder Frida, jeg går i 7. klasse og er i midterforsvar, og jeg glæder mig til finalen i Odense. This time for Africa. Tordenstøvn gemmer jeg til finalen. Ellers er Astrid 9. klasse, holdets anfører, og vil bare sige, at KSI er klar til finalen. Filippa, jeg spiller en lille hurtig 8'er og går ikke i 8'er, men i 6'er.